Jeg har ikke været på ferie i mere end 2 år. Ikke fordi jeg ikke vil, men simpelthen bare fordi jeg ikke har haft råd. Det er bare blevet mega dyrt at bo i Danmark. Og samtidig med, at vi unge, vi struggler bare for at få hverdagen til at hænge sammen, så skåler vi og ser folk på vores egen alder tage til Bali og Thailand, som om det er det mest normale i verden. Min mor har altid sagt til mig, man kan sagtens tage på ferie i Danmark, og det er meget billigere. Så nu har jeg booket Danmarks billigste hoteller og tester dem en for at finde ud af, om hun har ret. Første stop ligger 3,5 timer væk. Lad os komme afsted. Jeg missede bussen til Aalborg. DSB har som altid problemer, så det bliver derfor 5 timers tog, bus og bus. Det her er Mathias, min ven og rejsemakker. Vi er ankommet til Aalborg, og ja, jeg står på selveste Jomfru Anegade. Og det er nok det mest legendariske gå i byen sted i hele Danmark. Så selvfølgelig ligger der også et kæmpe hotel midt i det hele, men er det galt eller genialt? Hotellet ligger på en gade med bar, der spiller musik indtil klokken 6. Bassen fik sengen til at vibrere indtil klokken 3. Jeg kunne ikke sove selv med ørepropper, fordi jeg kunne mærke bassen. Jeg måtte tikke om toiletpapir, og sengen var slet ikke ret. Hvis man får et værelse ud mod gaden, får man fest på sit værelse hele natten lang. Danskerne fester hver aften til klokken 6-7 om morgenen. 1 stjerne. Morgenmaden var kedelig. Ingen boller, minikroissanter eller lignende. Plakaterne i morgenmadslokalet var yderst seksuelt eksplicite. Min 16-årige søn var ydmyget. 1 stjerne. Fuck bro. Vi er færdige. Turens første hotel. Hvis det her er slemt, bliver det en rigtig lang uge. Hej. Det har set bedre dage, de trapper her. Fuck det. Hvorfor er det sådan her? Do you know if it's noisy here at night? Because I see it's on the Jomfru Anegade. Yeah, because this is the party area. Yes. Friday, Saturday is gonna be noisy, but it's a Monday today. I don't think it's gonna be noisy. Okay. In Friday, Saturday, they are like crazy. But what about the stairs? Like they're so steep, maybe people cannot come up when they're drunk? Yeah. Up the stairs. Så er det op til værelset, og igen virkelig awesome trapper. Det er ikke sådan så skrald. Ej, indtil videre er det faktisk en god, altså sådan, der er også billeder af Aalborg og sådan noget, Aalborg, Midtby og Oliehavn. Ej, ja, jeg svær, det lugter. Jeg svær, lige du sagde lige her. Lige der, det er Ej, ja, fuck, ad. What the fuck? det er det punkt der, bro. Ad, what? Der er lige en fan deroppe, no smoking, selvfølgelig 2 glas, det lækkerier. Den her, det var altså den der var perfekt. Netflix at night, skraldespand, sengen, så rigtig fint ud. Altid nice med en lille skrivebord. Hvad har vi udsigt til? Vi har udsigt til indenfor. Så er spørgsmålet, kommer vi til at have toiletpapir i nat? Ej, fuck det sådan. Ej, der er det faktisk slemt. Er det toiletpapir? Det er jo tårpladsen. Hey, toiletpapir. En hel rulle endda. Ikke det reneste, men heller ikke det klammeste. Jeg tager det. Jeg ved ikke, hvad de der gennemsigtige pletter er, dog. Hotel sengetesten NAM version. Altså ja, den seng, altså den lugter lidt sjovt. Og det er bare mig, det giver mig sådan en udlandsk vibe. Altså jeg føler godt, det kunne være sådan et aktivt fængsel i Malaysia eller sådan noget der. Okay, så fordi min mor hun ikke selv kunne komme med på den her hoteltur her i Danmark, eller ja, jeg har heller ikke inviteret hende, det ville være lidt weird, når jeg kan lege, så har jeg købt det her instant-kamera her, for ligesom at tage hende med igennem billeder. Så ja, jeg kommer til at bruge det her indgangskamera på alle hoteller og tage de fedeste billeder igennem hele turen, for ligesom at kunne dokumentere turen til hende. Vi tester en gang. Der er bare intet mad på det her hotel, så det blev selvfølgelig takeaway. Maden så sindssygt ud, men bestik var der ikke. Så det er ude at finde ud. Ej, stank. Ej, det var sådan noget kattebrød. Ej, I kan se det her bestik på bordet der. Nå, han tos. Fuck, han teaser os. Han teaser os. Yes. Det var fuld. Jeg tror, man giver sådan en gratis. Nå, det tror jeg også. Mission accomplished. We got it. Trækaffel. For satan. Der er i hvert fald ikke noget service her om natten, det er 100%. Hvad? Nej. Ikke stænge på dem igen. Det er overraskende, hvor gang i den der er i forhold til den mand. Synes du det? Synes du det er overraskende der? Jeg tænkte ikke, der Vi var faktisk klar på at gå ud og flække byen her bag os, men som I kan se,
Så er det faktisk tomt, og det er jo også mandag, så sådan. Så blev det sengetid, og jeg mærker lige pludselig et eller andet i mit øje. Okay, jeg håber, det er bare fordi, jeg er træt, men jeg føler også, at mine øjne er sådan helt rødlige. Det er sikkert bare fordi, jeg er træt, men altså, den er ikke på grund af støv herinde. Der er no way. Jeg ved ikke, om du kan høre det, men jeg kan sådan høre personen på den anden side af væggen snork. Seriøst? Yes, we do. Jeg kan høre det sådan helt tydeligt, for hver snork, han laver det her. Får man ligge lige over for dig, altså? What the fuck? X luksus. Jeg havde én tanke hele natten. Er der seksuelle, eksplicite billeder til morgenmaden? Den er crazy. Det er legit, hvad laver Tintin seriøst? Tintin han er crazy game, men han er for alle sammen. Og det er faktisk fucking mærkeligt. Okay, jeg er klar til at give min anmeldelse til det hotel her. Vi overlevede første hotel, og det næste kunne jo kun være bedre. Solen skinner, og vi nåede frem til smilets by, nemlig Aarhus, og bag mig ligger altså Robertas Society. Du tænker nok, at det ser rimelig fancy ud, og det gør det jo også, men til det kan jeg kun sige, never judge a book by its cover. For det her, det er faktisk det billigste hotel i hele Aarhus, hvor man bor i en boks. Og ifølge anmeldelsen lever oplevelsen altså ikke helt op til facaden udenpå. Hvis jeg kunne, havde jeg taget mine penge tilbage. Værelset var meget smalt og fugtigt. Kun et lille vindue. Giver værelset 0 ud af 10, følte at jeg var i fængsel. 1 stjerne. Okay, fængsel, men det kan umuligt være så slemt. I hvert fald så længe vi ikke er så uheldige som Malene. Man krydser fingre for ikke at få en overbo i boksen. Hele kassen bevæger sig, og det knirker og knager. 1 stjerne. Og Malene, jeg håber virkelig ikke, at vi er lige så uheldige som dig i nat, ellers så når vi bare ikke morgenmaden, som Dominik han hater på. Præcis samme skuffende morgenmad hver dag. Intet frisk, ingen grøntsager eller frugter, kun lidt smør med brød og skinke med ost. 1 stjerne. For at være ærlig lyder det faktisk okay i mine ører, men det er der kun én måde at finde ud af på. Lad os tjekke ind. Jeg håber ikke, der er nogen, der tager telefonen. Fuck, det er nøjeren, det her. Robertas. What? Det tror jeg. Yes, perfect. Vi skal ned. Det er legit en ny episode af Squid Games. Ej. Det der. Okay, jeg prøver at kravle ind. Jeg kan høre nogen der. Okay, der er ikke så meget at se. Kan man ikke tænde lys eller sådan? Okay, så hvad derinde? Der er fuldstændig mørke. Steder, man kan hænge ting. Spejl og lys. Og så er det her ventilation. Okay, så man kan få luft ind. Sådan her ser det også ud herinde. Okay, jeg tror ikke rigtig, jeg har tænkt over det her, der er booket, men vi kommer jo til at ligge ultra tæt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men altså, low-key, prøv at se her. Ja, det er lidt søs. Så er der altså opladet heroppe i væggene USB-C og USB. Grunden til at jeg sidder her lige nu, det er fordi de her de faktisk ikke virker. Lidt uheldigt. Det gør de her, så det er super nice. Okay, så kan jeg komme ud igen. Jeg kan komme ud op. Jeg skal trykke exit. Sådan der. Så skal vi bare have de her ting. Okay, nice. Så vi har vores eget skab. Nice. Så her er vores skab. Og lige der sover vi. Ej. Hvad laver du? Hvorfor har du ødelagt det hele? Badeværelserne, de gav mig idræt i folkeskolen vibes, og jeg kunne godt lide idræt. Jeg vil sige, badet var faktisk fint nok. Det minder om sådan et idrætsagtigt sted, ikke? Og ellers så er det faktisk meget cleanere. Altså sådan det, jeg er faktisk positivt overrasket over stedet herinde. Jeg tror lige, man skal blive vant til stemningen herinde. Der er meget, meget stille, men det er faktisk hyggeligt. Jeg vil sige, jeg er glad for, at vi har fået en boks, efter jeg har set, at de andre sover i sådan en hængekøje, hvor der er en ovenpå nedenunder. Og man kan lige, der kan man gøre alt. Der kan man lugte hinanden, høre hinanden, se hinanden. Det er faktisk meget sejt, det måde det lavet på. Sådan, vi bor dernede.
et stort lokalagtigt. Det er creepy, fordi man ved ikke, om der ligger en person her, mens man går forbi. Altså, jeg ved ikke, om der er nogen der lige nu. Low-key, der kunne have været her nogen af den hele tiden, man vidste. Det er kun de der, det er så ikke været. I den er, ikke? Prøv sådan at slå en brug den der. Fuck, det var skørt. Det var helt fucking skørt. Jeg bare for at sige det der. Det ser jo oprigtigt fucking hyggeligt ud. Udover hans ting, der lige ligger midt i det hele. Fuck, det er så også sjovt. Det er sådan helt black. Det er sådan helt... Det er sådan en spejllys. Det er faktisk det fedt, der er spejl. Kan man se, hvor grim man er om morgenen. Men når man sidder her 2 personer nu, jeg synes, det er trængt. Det er lidt trængt, ja. Også meget varmt. Jeg sidder fuck mig nu. Helt op ventilation. Ventilationen, den larmer. Jeg vil nok ikke kunne sove med det her ventilation på. Jeg er glad for, at vi har fået den ovenpå, og der ikke var et eller andet fucking kobblet over os. Men altså, I kan ikke sige til mig, at det her det ikke ser fucking cozy ud. Altså, det er jo faktisk rigtig hyggeligt. Det giver mig lidt sådan sommerhus-vibes. Men det er kun til at sove, ikke andet. Man kan fandme ikke lave noget herinde. Nej, man kan ikke lave noget her. Nå, skal vi ud og lave noget? Virkelig gode vibes heroppe, sådan en virkelig hyggelig café-agtig stemning. Og folk, der er mega mange mennesker, og folk sidder bare og socialiser og hygger. Der er nogen, der ja, vi kan også spise jo, low-key. Og der er også nogen, der sidder og bruger til sådan noget bagved. Gode vibes, for at sige det videre. Altså. Koldt view. Der kan vi godt se. Der er en cykel. Okay, der er sådan mange ting, man kan. Det tester i Waterloo. Ja, okay. Jeg godt kigge på det der så. Nice. Okay, og så er der sådan en kantine her. Der er alt jo. Der er forsyninger med alt. 30 kroner for en dåse. Nej. Jesus Christ. 30 kroner er kriminelt. Og så er der også ligger bord her til fællesspisning senere. Det er ikke noget, som du er så vild med sådan noget fællesspisning. Nej, skal jeg ikke gøre. Man kan skrive sig op, og så kan man sidde her, og så spiser man bare med strangers. Det er crazy. Fucking fede omgivelser, vildt gode vibes. Og det er hjemligt og hyggeligt på samme tid. Dog meget, meget dyrt. Især for sådan en backpacker. Vi sidder lige nu i Robertas kantina, fordi at, vi skulle blive sultne. Og generelt, den her kantine der ser fucking stilet ud. Så vi skal op bestille nu. Jeg tænker, det skal være 2 burger, og vi glæder os. Lad os se, hvad det kan. Så vi har lige brugt 370 kroner for 2 personer. Det tror jeg, at der er meget, meget få personer her, som egentlig gider at bruge penge på. Men nu har jeg rigtig, rigtig høje forventninger for maden i hvert fald. Oh yes. Fries, special sauce og en burger. Den ser faktisk god ud. Det ligner sådan en gourmet quality burger. Fucking god burger, faktisk. Det smager sådan high quality. Men der er ikke sådan mega meget smag. Nej, der er ikke meget smag, men der er high quality. Når der er salt, peber og agurker, så er det bare sådan en rigtig god burger. Den er rigtig god, hvis den var helt anderledes. Vi er færdige med at spise, og rigtig god oplevelse faktisk. Lækkert ud over den her, det var lidt crazy. Forventninger til morgenmad er crazy høje. Jeg får også lige en beer her, og... Tak for mad. Det var altså bordtennis med udsigt til Aros. Kæmpe pluspoint for det. Hurtig skyller, og så i seng. Godnat. Oh. Fuck. Damn. Så hvordan var det at sove i en boks? Overraskende godt. Jeg har sovet fucking godt. Okay, morgenmaden her er jo crazy. Det ser fucking godt ud. Jeg glæder mig til at spise. Morgenmaden var altså bare klasse over alle forventninger, men nu er det så på tide, at vi pakker sammen her, og så kommer vi videre til næste hotel. Jeg kommer faktisk til at savne den her lille boks. Robertas overraskede mig. Næste stop fortryder jeg allerede. What's up, Horsens? Yeah! Du har nok gættet det, byen med guld og grønne skove, nemlig Horsens. Og bag mig ligger nok det mest deprimerende sted i hele byen, nemlig Sleep-In fængslet, hvor vi altså skal overnatte i nat. Det her er det tidligere Horsens statsfængsel, hvor man har omdannet sygeafdelingen til celler, som vi nu skal sove i. Jeg får seriøst en syg følelse bare ved tanken om det. Vi har sovet billigt før, men jeg havde aldrig troet, at jeg skulle sove i et fængsel. Og Sofies anmeldelse gør det ikke ligefrem bedre. Det var ekstremt koldt at trække ind fra ventilationen i loftet. Der var brune pletter på sengetøjet. Snavset værelse.
1 stjerne. Så inden har de virkelig gjort sig umage for at gøre det så autentisk som overhovedet muligt, ellers bliver vi syge i nat. Og Frank, han er heller ikke imponeret. Blæseren larmede meget fra stue 5, halvdelen af morgenmaden manglede, ikke rigtig parkeringsskov eller snackkiosk. 1 stjerne. Og Frank, bro, du er et fængsel. Hvad har du regnet med? En snackkiosk. Dog er Lundstens anmeldelse rimelig valgt, vil jeg selv sige. Der var lys på gange, toiletter og bad hele tiden. Spare. 1 stjerne. Det er måske den eneste anmeldelse, som reelt set har noget substans. Så nu vil jeg gøre det som min personlige agenda og slukke for alt lys, jeg overhovedet ser. Jeg ønsker os held og lykke, vi får brug for det. Hej. Ej, giv dig hele vejen rundt. Der er no way back nu, det er the point of no return. Shit. Altså vejret kunne ikke være mere deprimerende. Sådan helt gråt og mørkt, det blæser, det er koldt. Vi skal i fængsel, bro. Sikkerhedskamera, også sikkerhedskamera. Welcome. Skal I celle nummer 3? Ej, det er lidt, bro. Det er en sygeafdeling, bro. Jeg tror, det er de eneste, der har optaget værelse, der står optaget ude på vores. Bro, vi er alene i bygningen. Ej, en stang, der bare rammer ind i hovedet. Ej, what the fuck, bro. Fange nummer S11. Det er ham der. Shit. Hvad er det der hendes baghoved? Fange S11 gjorde ofte opmærksom på, at han var utilfreds med sine forhold i fængslet, og han blev ved, så han fik mange indberetninger af straffe. I september 1937 blev fangen overflyttet til Nykøbing Sjælland sindssyg anstalt. Prøv lige at tænke på, at der har ligget en... Altså ham der har været herinde. Hvad har vi her? En cellerak. Okay. Er det bare sådan en playlist derude? Bro, der er no way, de hørte Billie Eilish dengang. Ej, det tror jeg ikke. Det er travlt, der var her før. Jeg tænker, at den er POV hver dag. Hvordan var du flygtet herfra? Hvad har du gjort? Jeg vil ikke flygte, jeg vil bare blive her. Jeg vil ikke trække, jeg vil sure. Der ligger der en sok her. En hvad for noget? Der ligger en sok. Ej, what the bro, det er hans sok, bro. Sorry, bro. Ej, fuck det er klamt. Hvorfor ligger der en sok? Ej, bro. De har spillet ret ting. Nej, det har de ikke. De har ikke ret ting. De har ikke ret ting. Det er ham, der har ting. Det er hans sok. Bro, der er også fucking hørsel. Apple, sådan nogle ledninghørsel. Nej, er det den, de gode? Ej, bro, en sok og hørselfoner, bro. Han har haft den ondeste session. Som I kan se, er vi ankommet i cellen nu, og vibesene i den her bygning er, jeg ved ikke engang, hvordan jeg skal beskrive det, det er lidt mærkeligt. Først og fremmest tror jeg, at vi er de eneste, som overnatter i hele bygningen, og måske endda i hele fængslet. Det er lige sådan, ja, den her sygeanstalt del er jo for sig, og så kan vi se fængslet her over på den anden side af de der trammer der. Jeg tror, det bliver virkelig, virkelig mærkeligt om natten. Vi har også lige været rundt og kigge på gangen og i køkkenet og sådan noget der. Altså, alle cellerne er tomme. Der er kun os i den her ene lille celle, og det er fucking creepy. Altså især med det der billede af ham der dyven, der kigger, der har en stang i baghovedet og sådan noget. Fange nummer S11. Ønsker os held og lykke i nat. Vi kommer til at finde ud af, om det her fængsel det er haunted, fordi prøv lige at tænke på, hvor mange mennesker, der har været i de her celler dag ind, dag ud i flere år. Grædt, reddet op og prøvet at komme ud, og det her, det er en vaskeægte fængselscelle. Jeg har ondt i maven. Og et af klærene var jo, at det var meget koldt her i fængslet, og ja, det er sådan rimelig freezing herinde. Dog er jeg kæmpe fan af vores lille hyggehjørne her. Der er jo alt, man skal bruge. En vask, spejl, og så selvfølgelig en celleradio, som vi kalder det. Ellers er der så bare et skrivebord, et vindue med, ja, trammer på og en bunkbed. Det er det, vi har med at gøre. Klokken den er lige nu 00 om natten, og jeg er så begyndt at høre stemmer, som fortæller mig, at vi skal ud og slukke lyset for at redde miljøet. Første impression er, at det er lidt mærkeligt, at lyset er tændt, hvis vi er det eneste på fængslet. Pigetoilettet. Hvorfor er der lys i pigetoilettet? Jeg har ikke set en eneste pige i flere dage. Jeg har ikke slukket lyset. Prøv at se. Lyset er tændt her. Jamen, det er jo fucked up jo. Jeg kan ikke slukke lyset. Jeg lukker bare døren så. Vi har ikke været smart. Nej. Der er faktisk lidt lækkert derinde. Salt peber og sådan. Nice. Men udover det,
Jeg tror legit, man kunne dø herude, og ingen vil finde en i flere dage. Altså, det er helt forladt. En fængselscelle er overraskende kedelig at være i, så vi gik udenfor. No way, der ikke er en eneste sjæler. Vidste du godt, den sidste personer blev løsladt i 2006. Det siges altså, at hans sjæl stadig... Okay, han hjemsøger stedet til den dag i dag. Jeg tror, det er første gang i mit liv, jeg har været så alene. Sådan, altså selvfølgelig også med dig, men sådan et stort sted. Altså det har jeg sgu aldrig prøvet før. Shock, my fucking god. Shock. Fuck. Hvor du fik altså et fucking stort chok. For fuck, det var klamt det der. Der kan være mennesker. Så er vi tilbage til vores bygning, hvor vi er helt alene. Sygeanstalten. Vi er tilbage på vores tur, og kan rimelig meget godt confirme, at vi er de eneste mennesker sådan, i hele det her kæmpe fængsel. Vi har ikke set en eneste sjæl. Nå, godnat du. Skal vi lige høre lidt radio inden vi går i seng? Så. Godnat. Godmorgen. Jeg har sovet som om, at jeg har været i fængsel. Der har været fucking koldt hele natten. Jeg ved ikke, om I kan høre det på mig faktisk. Måske ikke om speakers der, jeg er blevet lidt syg. Kan I høre min stemme anderledes fra de andre nætter og dage? Udover for nogle morgenminutter i hvert fald, jeg skulle herfra, det er fucking koldt herinde. Vi har lige været nede i receptionen og fundet ud af, at det ikke kun var halvdelen af morgenmaden, der manglede, men faktisk hele morgenmaden. Jeg ved ikke, om det er mig, der bare er dum, men vi har bare ikke fået morgenmad med. Så nu sidder vi inde i fængslets brasserie, som er et finere ord for café, sådan noget der, og har bestilt noget morgenmad. Så det her, det er ikke inklusiv i hotelprisen. Det er faktisk rimelig dyrt, men nu skal jeg så have noget at spise, fordi det er også lidt traumatisk det der. Vi er endelig i Odense, H.C. Andersens hjemby og byen jeg selv spawnede i for 22 år siden. Odense er kendt for mange ting, og selvom jeg har boet her hele mit liv, har jeg altså aldrig hørt om Kragsbjerggård vandrehjem. Og hvordan vi overhovedet er endt her på et vandrehjem, det ved jeg seriøst ikke. Jeg valgte egentlig bare at fylde et hotel og tog det billigste helt oppe i toppen, men nu er vi her, og det er faktisk rigtig smukt udefra, men ifølge Sættein er det ikke lige helt samme oplevelse, man får indeni. Værelserne er forældet, naboerne er meget støjende, og dørene larmer meget om natten. Indtil klokken 1 kan man høre smækkende døre. 1 stjerne. Okay, det kommer i hvert fald på test i nat, og jeg er også bare sådan oprigtigt nysgerrig på, hvordan man kan larme så meget på et vandrehjem, og hvilken type mennesker, som tager hen og larmer. Sasa har i hvert fald sovet meget bedre steder. De forlangte, at vi selv havde sengetøj med. Ellers ville vi få en bøde på 500 kroner. Jeg har sovet meget bedre steder, og altid prøvet noget lignende. 1 stjerne. Så har vi sengetøj med? Nej. Har vi 500 kroner? Nej. Er det forventeligt på et vandrehjem? Det ved jeg ikke. Det er det sikkert. Det jeg ved, det er, at jeg i hvert fald vil ønske, at jeg ikke havde læst Goodies anmeldelse. Absolut forfærdelig oplevelse. Jeg vågnede op med rygsmerter og ondt i knæene. Morgenmaden var klam. Jeg fandt virkelig lidt hår og plastikstykker i maden. 1 stjerne. Det kan jo sagtens være, at hår og plastik, det bare var en one-time thing. Lad os tjekke det. Hvis vi får lov. Vi kommer rimelig meget for sent, så lad os se. Okay. Ej, fuck, der er ikke nogen jo. Nej. Nam det. Ej, det er det godt. Smukt. Der dufter Odense. Ja, fucking fed stue. Det skulle da fucking hyggelig stue, det her. Du har lige der er sådan lidt sjov fungus-agtig duft. Okay, altså. Ikke... Det er stilet der okay på først. Velkommen til. Vi har 2 enkeltmandssenge. En der, og en der. Der er under her, det er allerede bag. Det er det ikke. Det. Nå, men... Det er kun håndklæde. Har vi ikke noget seng til? Nej, der er det hele. Nå. Ved åbning af pakken skal der betales for den pris pleje lige nu. 100 kroner. Hvis det ikke er med en slagen pude og dynetræk på sengen, opkræves der gebyr på 500 kroner per seng for rensning. Minus 100 kroner. Badeværelset. Det kan blive safety miljø. Det er fint. Vi er nået til det punkt nu, hvor det er lidt kedeligt bare at sidde på hotellet hver dag og lave ingenting. Så vi vil bare gå rundt og kigge, om der er noget at lave. Altså sådan, hvad kan man lave på et vandrehjem? Er det bare et sted, hvor man vandrer til og går igen? Eller hvad er et vandrehjem?
Og det er sådan meget gammel stuestil, men der er low-key det hele her jo. Altså sådan, man kan sidde og hygge her med vennerne. Ja, det er sgu meget stilet. Jeg fatter ikke, hvad det er med sådan nogle hoteller og lægge sådan nogle creepy billeder op. Tænk på, at hver eneste person på det billede her er faktisk død, bro. Jeg var på vej herned, men jeg følte virkelig, det var creepy at gå alene. Chok. Jeg fik ondt i maven der. Vaskested. Ja, super. Det er meget flot her om natten, faktisk. Virkelig gode vibes. Game room, for helvede. Ej, game room, ja bro. Du går bare. Det har meget sjæl, det sted her. Skal vi lige prøve at lave en POV fra en bønder POV. Det var bare fedt, det der logi, ikke? Jeg har fået ret sengen, lige skiftet sådan noget comfy tøj, og det her er faktisk en fucking god følelse. Jeg vil sige, jeg var faktisk fuldt klar på at hate på det sted. Altså et vandrehjem. Jeg har aldrig i mit liv tænkt, jeg skal op på et vandrehjem. Det er hjemligt, der er planter, det er lækkert, der lugter ikke, det virker faktisk forholdsvis nyt og fint. Og noget, jeg er meget, meget glad for, det er, at vi har en radiator, som rent faktisk virker. Jeg føler mig helt rask igen. Det her føles som hjem. Så har vi bare det hele for selv. Jeg har altså hverken fundet hår eller plastikstykker i maden, så det er rigtig godt det her. Og al maden ser sgu fint ud. Det her, det har været en sted, der har haft chokoladepålæg, og det sætter vi pris på. Rigtig stor pris på. Jeg har faktisk med at spise mæt. Lad os give vores anmeldelse. Vi er på vej til sidste stop, Copenhagen, og det her det kan gå 2 veje ind, er det fucking godt, fordi de har en meget højere standard derhen. Ellers er det fucking dårligt, fordi at, ja, alt bare dyr derhen, men det får vi se. Intet varer for evigt, og vi er så nået til sidste stop, Copenhagen City, Danmarks dyreste by. Og bag mig ligger det billigste hotel, jeg kunne finde i hele byen, som sjovt nok også er det dyreste på den her tur her. City Hop Copenhagen. Det er faktisk det eneste hotel på den her rejse, som jeg kendte i forvejen, og derfor er jeg også ekstra nervøs for at blive skuffet, efter jeg har læst Dannys oplevelse. Vi havde glædet os så meget til overnatter, men lige da vi lægger os på sengen, ser vi bedbox. Jeg er så skuffet. 1 stjerne. Hvis jeg ser det her, så tager jeg så direkte tilbage til Odense igen og tager et så varmt bad, som min kæreste normalt gør. Og det er så brændende, fordi at Michael, han har så overbevist mig om, at jeg ikke kan gå i bad derinde. Sort skimmelsvamp i alle herrebruser. Jeg fik at vide, at jeg kun ville blive refunderet, hvis jeg ikke skrev en negativ anmeldelse. 1 stjerne. Okay, så du fik nok aldrig dine penge tilbage. Eller noget. I hvert fald så har jeg ikke kunne finde nogen kommentarer om morgenmaden. Måske fordi der ikke er nogen, der har overlevet lang tid nok til at kunne fortælle om det. Så I får en politisk anmeldelse fra Mathias i stedet for. På en eller anden måde har kapitalismen overbevist os alle om, at det er en fantastisk måde at bruge penge på. Og betale 80 euro for at bo i en lille boks. 1 stjerne. Det har jeg ingen holdning til. Endnu i hvert fald. Lad os tjekke ind. Er du mest til top eller bottom? Hvem er det, vælger af dig? Er du det, du vælger, eller hvad? Ej, hvor er det stilet. News. Er vi love, eller er vi Sunset Boulevard? Love. Groovy. Ja, vi er meget groovy. Wristband. Fuck, det er stort det sted her. Fuck, der er langt over til vores. Helt over til blå. Men det er fedt, det måde det opdele på, men det giver mig stadig de der Squid Game-agtige vibes. Blå, rød og gul. Er det ikke præcis noget Squid Game? De har bare lagt det så langt væk, som de kunne. Ej, hvor er vi uheldige. Yes. Ej. Hvad? Man ikke vælge enten top eller bottom. Ja, du valgte bottom jo. Så har vi begge, så er det sådan... Nej, vi har kun på den. Ej, Du valgte det, om vi begge skulle ligge ovenpå eller nederen. Der er fest herinde jo. det sker der. Det er meget småt, men det er vel udnyttet pladsen som... Men det skulle da bedre end den anden boks, jeg har været i. Ja, det vil jeg også sige. Ja, lad os prøve lige at komme så lukke døren her. Et spejl, som gør, at stedet jo føles større. Og hernede, where the magic happens. Okay, rul nu. Der er fancy lys, men nu kommer spørgsmålet, er sengetøjet rent? Jeg kan også sige, at madrassen føles faktisk god. Den er ikke, den er ikke for blød faktisk. Altså, jeg kan godt lide lidt hård.
Se, det er godt for ryggen, den er. Den er god for ryggen, den er. Okay. Kun, okay, jeg vil sige, det nye rekord her, der er kun et pubesår. Godt, der var ikke noget pubesår. Så man får en boks, men der er faktisk også plads af en ting herinde, så man ikke sådan skal have en lokker ved siden af. Spejl, det er nice. Ja. Plante. Ja, stadig med hænge chakker. Der er faktisk helt over et bord. Det eneste, de mangler ikke, ikke? Det er en stol. Ja, du må svare det. Til en stol til så arbejde her, det kunne være klasse. Håndklæder. Man kan connecte med Bluetooth og høre musik. Det skal vi prøve. Men er det kun, altså er det én dyne, vi har fået? Nej, det håber jeg godt nok ikke. Det håber jeg. Håber du det? Nej. Bro, det er en dyne. Nej. Ja, bro, jeg er færdig andet sted, tror jeg. Nej. Det var dig i nat der. Tror jeg. Ej, du kan bruge håndklædet. Jeg tror, du må tage en for det i dag, hvor du tror her alene. First impression. Det er virkelig nice. Det er en fed boks. Jeg tør godt at sige, at selve boksen er den fedeste boks. Ej, er det ikke fedt, man kan se min tær på det meget? Ja, det eneste er, at jeg vil nok bære min dyne mere. Altså sådan, det er nok det eneste, men virkelig nice hop. Man får her City Hop. Og jeg synes, det er sindssygt, hvor stort sted det er. Men ja, jeg glæder mig til at se, hvad det her hotel har at byde på. Udover boksen, indtil videre meget, meget nice oplevelse. Så nu skal vi gå et halvmarathon for at komme ned til lobbyen igen. Okay. Det er det her fejl. Jokes aside, turen til lobbyen er brutal. Men vi kom frem, og det her sted er seriøst alle skridtene værd. Ej, var det smart der. Fuck, det er genialt. Prøv lige at kigge. 50 kroner, så kan man få et glas hvidvin, I guess. Hvidvin, rosé, ting. Fucking smart, jo. Og så betaler man med sit wristband. Det er jo smart. Der er penge på det her. Penge. Det er mine penge, hey. Og lige der. Bum. Ja, tak. Til skridt. Nå, ja, lad os tælle skridtene. Hvor mange skridt er der fra... Vi ser, at vi kommer frem til det samme. 3, 2. Jeg fik 178. Jeg kunne høre, at vi var på det samme, der betalte. Nå, okay. Jeg er fuldt bare. Så du har ikke engang talt? Nej, jo, ikke så skidt. Badeværelset var rent og duftede godt, indtil jeg havde været derinde. Det ser clean ud. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det ser faktisk... rigtigt. Fuck. Hvor skal du hen? Jeg skal hjem og i min egen seng. Desværre. Det var ikke så meget dig, det med 2 dyner. Ej, hvor du så... Det var faktisk bare en dyne. Det var faktisk kun der var. Så du må så alene med den dyne der. Så har du også masser af dyne. Er det mig, der er noget galt med? Den tager vi en anden dag. Vi ses, bro. Jokes aside, han kunne ikke mere. Det har sgu været en hård tur, det her, og han er jo fra København af, og på ikke sagt noget fra, så det var hjemme bare til hjem. 1 dyne, 2 mænd, det... Ja, det forstår jeg sgu godt. Det er helt fair. Der er dog 2 gode nyheder. Den ene er, at jeg har fundet en virkelig nice kåbe, som jeg er helt i mit sende lige nu. Det er fantastisk. Og udover det, så har jeg en hel boks for mig selv. Altså, nu er jeg i København. Jeg har skrevet rundt til mine venner. Her i København, der er ingen, der kunne, så... Jeg skulle hen med, og prisen gider jeg ikke engang snakke om. Prøv lige at se det her, så der er værd. Jeg kan ikke MacBooken til højtalerne, så der er altså surround sound rundt om mig. Jeg ser min serie, sindssyg burger her, og fries. Det mig jo. Vand. Det her, det er peak. Jeg skal lytte til hjemmetøj. Nej. Det her, det er peak mealhood, det her. 10 ud af 10 der, 10 ud af 10. Jeg håber, at burgeren er god med os. Fucking god. Så jeg har forstået det, så lukker Spanien om en halv time, 26 minutter. Og it's time I get my money worth for det her sted her. Four or 5 years ago, and this I have never seen something like that. Maybe. Jeg er meget tilfreds med mig selv lige nu. Jeg har været i bad. Det var et fucking godt bad. Jeg var i sauna. Jeg fik socialize med et andet menneske, selvom jeg er alene her i Store København. Og jeg var i cold plunge. Det var rigtig godt. Så har jeg fået ryddet op i min celle og lige ret sengen. Nyt tøj på. Nye underbukser. Nu er der kun én ting, jeg mangler på det hotel her, og det er at teste baren. Hi, can I ask you a quick question? It's just how to pour the gin, like the liquor. Oh, I press it. Yeah.
Oh, that's perfect. Thank you so much. Jeg var bare et retard. Right. Hvad har vi her? Tonic water, istændinger, Tanqueray, Dry London Gin, min go-to. Ej, perfekt, Paul. Hvor er det smukt det her. Cheers. Guddommelig. 60 kroner for den her. En gin, en tonic, 60 kroner. Ved hvad, jeg er ikke sur på det overhovedet. Jeg har fået en hel drink til kun 60 kroner. Det er jo hotelpriser. Jeg tror, at alle andre hoteller har kostet minimum 120 kroner. 60 kroner for den her, det er fandme godkendt. Det her lys, det er Home. Det her, det er By the Fire. Back to Nature, Into the Void. Og den her, den vil jeg bruge, når hvis jeg var rigtig fuld eller sådan, ja. Den her hedder We Are Love. Den taler for sig selv. Rainbow Road. Og så selvfølgelig Warm White. Den helt clean. Jeg har sat By the Fire på. En iskold gin and tonic. Vi kører Dexter her på. Jeg er altså med Benji, den ser her. Det bliver surround sound. Prøv lige at se det her POV her, det er jo for lækkert seriøst. Derom. Ikke engang for at overdrive, jeg hygger mig fuck meget lige her. Jeg ved ikke engang hvorfor, det er bare godt. Jeg betalte 120 kroner for morgenmad på hotellet og fik en polet på 90 kroner til lavkagehuset. Så jeg mistede egentlig 20 kroner på det, altså jeg kunne bare selv have gået direkte derhen og købt det jo. Jeg havde sgu da tænkt mig at få tilbud eller noget, men ja, lavkagehuset, det er sgu også et godt sted. Anyway. Jeg er med, klar til at give mit review og klar til at komme hjem af. Jeg er lige kommet hjem. Det gør jeg faktisk nogle timer siden. Jeg faldt i søvn på sofaen. Det har været en crazy uge. Jeg må bare sige, at min mor hun er fuldstændig ret. Man kan faktisk godt have en mega fed og uforglemmelig rejse i Danmark til få penge. Jeg kommer til at give hende de her billeder, vi har taget på det der digitale kamera. Hvis jeg kan finde kameraet. Jeg tror måske, jeg har været så smart at glemme det i København. Men ja, hvis jeg ikke finder det, så slutter videoen nu.